På trods af fyringer og nedskæringer i landets kommuner, så har kommunernes øverste ledelser holdt lønfest de seneste år. Alene kommunaldirektørernes lønninger er fra 2001 til 2010 steget med 126%, det vil sige mere end en fordobling. Til sammenligning er en kommunalt ansat rengøringsassistent i samme periode steget 27,2% i løn, og endelig er landets skolelærer steget 42,5% i løn over de seneste 10 år. Netop formanden for Danmarks Lærere, Anders Bondo Christensen, får en løn svarende til en kommunaldirektørs. Men en lønstigning på 126% er alt for meget, mener formanden. Derfor går han nu frivilligt ned i løn. Anders Bondo Christensen er en dyr herre. Måske endda for dyr. Jeg synes ikke, det er i orden, og det er ikke noget med at være pamper eller ikke pamper. Formandens løn er steget i samme takt som en kommunaldirektør i Københavns Kommune. Men den lønstigning er altså alt for kraftig. Derfor går Anders Bondo Christensen nu 100.000 kroner ned i løn. Jamen, jeg tror, der er mange medlemmer, der vil sige, at nu har han kun kunne forhandle en lønstigning hjem til os på 2,65%. Er det så i orden, at formandslønnen stiger så meget mere? Men det er ikke kun Anders Bondo Christensen og en række kommunaldirektører, der har høstet gode lønforhøjelser. Faktisk har forskellen mellem de lavest og højst lønnede ude i kommunerne aldrig været større end i dag. De øverste ledere, de tager for sig af retterne, mens almindelige mennesker ikke får den samme lønudvikling. Henning Jørgensen mener, at den markante forskel i løn kan få konsekvenser på arbejdspladsen. Især i en tid, hvor kommunekasserne bløder. Det er det dårligst tænkelige signal at sige, at almindelige mennesker kan ikke få mere i løn. Vi må holde tilbage, og vi afskeder. Der er store afskedelsesrunder i det offentlige, samtidig med at ledelseslaget bevilger sig selv større lønforhøjelser. Men kommunernes landsforening ser ikke et problem. Den kommunale top skal have en høj løn, ikke mindst for at sikre, at de dygtige ledere bliver i det offentlige. Men er det ikke fair, at de ansatte, der har mest råd, holder lidt for, når kommunen ikke har ret mange penge? Ja, det kan man godt sige, men det er ikke den måde, det foregår på. Altså, det nytter jo ikke noget, at vi som konsekvens af smalkost i kommunerne ikke lader lønningerne i kommunerne følge med det private arbejdsmarked. Fordi så ender det med, at det kommunale arbejdsmarked bliver et sekundarbejdsmarked. Lige det her træ, det giver meget godt, at de er ualmindeligt små i år i forhold til, hvad de plejer at være. Anders Bondo Christensens egne medlemmer er netop ude på det kommunale marked. Derfor går formanden altså nu ned i løn. Men overlæreren her tjener nu fortsat omkring 750.000 kroner mere end en helt almindelig skolelærer. Men du tjener trods alt 1,1 millioner om året. Jeg har en fremragende løn. Det er helt sikkert. Også kommunalreformen har været medvirkende til, at kommunaldirektørernes gennemsnitlige løn er steget. For da reformen trådte i kraft, der forsvandt de små kommuner og dermed også de lavest lønnede kommunaldirektører.